Det kan i forvejen være en kostelig affære at tanke bilen, altså for dem, der rent faktisk betaler for det. Men det er der et stigende antal kunder, der ikke gør. På Fyn kører mere end 3 gange så mange for regning som i 2007, og det er et stort problem for de fynske tankstationer. Så er der sådan en lille rød klokke, der begynder at larme rigtig, rigtig højt. Sådan så vi er klar over, at der er noget galt. På kun 5 år er antallet af bilister, der smutter fra betalingen, mere end tredoblet på de fynske tankstationer. Jo, oftest så tænker jeg, hvem var det lige, der stod derude. Ifølge friske tal fra Fyns politi blev der i 2007 kørt for regningen 300 gange. Det tal er mere end tredoblet i 2012. Og så er december måneds tyverier ikke engang talt med endnu. Jamen, jeg synes ikke, der er nogen entydig forklaring, hverken i forhold til brændstofpriser eller andet, men det vi kan konstatere, det er, at der har været flere tilfælde over de senere år på Fyn. Det er der, hvor mange tanker på en gang, det er der, hvor man måske har mulighed for at stå lidt uset og tanke, og man kan køre væk i mængden. Det er ikke typisk den lille lokale tankstation, hvor man kender sine kunder. Og udviklingen bekymrer tankstationernes brancheorganisation. Det er nemlig kunderne, der i sidste ende kommer til at betale for de stjålne dråber. Det er et alvorligt problem, og det har været stigende. Det er alvorligt dels fordi det koster penge, både for tankejerne, men også for selskaberne. Man skal jo betale skat af det brændstof, der allerede er ude på tankene, som så bliver stjålet. Men også fordi det er selvfølgelig ubehageligt, når der foregår sådan noget på stationerne. Tilbage på tankstationen Der bliver 250. Er kunder med benzinslangen lidt for langt fremme, efterhånden blevet hverdag for Lisa Langner. Det er noget, man skal have meget fokus på, fordi at der er jo altid nogen, der vil udnytte situationen, at de har mulighed for at kunne smutte fra noget. Så det er der jo altid. Der er jo altid nogen, der gerne vil snyde, og dem skal man altid have fokus på. Og nu er tanken ved at være fyldt for de fynske benzinstationer. Flere er som konsekvens af tyverierne begyndt at tage skrappere forebyggelsesmetoder i brug.